Klokken 10. Jeg må se for en sikkerheds skyld på mit urværk. Dog, det er sandt. Jeg har aldrig haft noget. Der vil over noget til, før jeg bliver så rig, at jeg kan holde mig en hund og et urværk. En stor hund gad jeg nok have. Til det lader så smukt, når man har en hund med sig på gaden, som man kan fløjte efter. Men at tænke på urværk er for tidligt for mig. Jeg er det heller ikke meget fornøden, så længe jeg er i tjeneste hos fru Lucretia. Til når hun 8 eller 9 gange om morgenen har været skiftevis from, ej, gudfrygtig, ugudelig, værslig, gejslig, øssel, sparsom, åbenmundet, tavs, ydmyg, hårdmodig, så ved jeg... At det ikke er langt fra middag. Nej, ja. Og når hun om eftermiddagen har spillet lige så længe bold med sit sind, ved jeg ungefær det aften. Da hun viste mig i byen, talte hun om lutter husholdning, sukkede over tidernes vanskelighed og sendte mig efter denne russimle, hvoraf hun vil æde halvdelen til frokost. Jeg har længe grublet på, hvad det kan være. Og endelig faldet på den tanke at tale med en lært mand. Per Iversen. Ja, Per Iversen. Magisteren. Doktoren. Psykologen. Filosofen. Han gør sig ret ofte et ærne i fru Lucretias butik, og forglemmer aldrig at spørge til fruens humør, også når hun er ude. Jeg har længe grublet på, hvad det kan være. Og endelig faldet på den tanke, at der må være en 5-6 sjæle i hende, som fører krig sammen. En gudfrygtig sjæl, som når hun får den ugudelige sjæl under sig, så bliver fruen gudfrygtig, så længe det varer.
den sparsommelige sjæl, som når den får den østle på knæene, så bliver hun sparsommelig og sender mig i byen efter en rusimle til frokost. Mens jeg er ude i nævnte ærne, hænder det sig, at den østle sjæl får overhånd. Ja, så vil hun have chokolade. Sommetider har hun to personer på en gang. Som for eksempel, jeg så hende i går danse og græde samtidig. Ja, der kan jeg tænke, to sjæle på en gang regeret. Og der går du til ligesom i det hus, hvor mand og kone, som er stridbare og lige stærke, skiftes til at regere. Jamen, så finder man lige så lidt at holde sig til i den husholdning, som jeg finder i min frues sind. Jeg synes, at løsningen er godt regnet ud af en ustuderet person, som jeg er. Til at være lige kan det ikke komme, eftersom jeg tit har set en græde solskin og danse i slud. Hør, Torben, hvorledes lever egentlig din frue, fru Lucretia? Måtte jeg spørge herr Iversen først, om vi får godt vejr i morgen? Ja, det kan hverken jeg eller nogen sige med sikkerhed. Nu har vi ondt vejr, men det ser ud til, at vi får godt vejr i morgen. Ellers er intet mindre at bygge på end vind og vejr. Jeg mener dog, at fruens humør er mindre at bygge på. Nok er det sandt, at vejrliget løber noget galt, især i april måned. Men i Flukretas sind regner det også solskin 16 gange om dagen, selv i juli måned. Hvad kan man kalde sådan noget på dansk? Man kalder den slags folk på gammelt godt dansk vælsindede. Der findes en hel mængde onde og galfulde væsker i et menneskes læge. Tid at lukke op. Jeg tilstår vel, det er noget vanskeligt. Ganske at forlade den, som man engang har gjort sig tanker om.
Rigtigt. Men hvad er der at gøre ved det? Jeg bilder mig ind, at man nok skulle bringe dem på rette vej. Hvis man kunne vise min bror hans alt for store ærbarhed og sparsommelighed. Og hvis man kunne vise... Den anden, min bror. Hvor meget han lidede på grund af sit flygtige sind og vellystige levned. Nej. Man ikke de har fået ørerne tudet fulde med det 100 gange, uden at det har virket. Det var det gudbilligt nok. Lad mig se en hønsekødssuppe med boller, en kalkunsk hane, et fad karuser. En mandeltærte for uden adskillige små biretter. For en ristaler pro persona. Kan det ikke anvende sådan en penge bedre? Nej, det behøves ikke. Min herre, det er jo aldeles ikke nødvendigt. Nej, men sanden skal han ikke gå hjem uden kappe. Jamen, for guds skyld, det er jo dejligt vejr. Det får ikke hjælpe. Det var synd og skam, han skulle gå alene. Alene? Hvad vil det sige? Det vil sige så meget, at han ikke skal gå alene. Jesper, tag kappen. Du skal følge herr Sparenborg hjem. Nej, vær god og vente et øjeblik. Nu kommer tjeneren straks. Jesper, skynd dig! Kunne jeg allerede have været halvvejen? Et øjeblik, herre. De skal som en sand ikke gå hjem uden kappe. Jesper! Det var sådan en herlig rødvin, vi fik. Så ren og pur. Som kun bordeauxvin. Rinskvinen derimod, synes jeg ikke så godt om. Hvor er Asbjørn på? Halløj! Ja, jeg kunne straks smage, hvor hun havde den fra. Se her, min gode Jesper. Jeg har I til en kande øl. Jeg skal min sanden ingen penge her. Jo, jeg tror skal I så. Se der. Her er Pisius. Tusind tak. Jeg vil ikke rose mig selv, men det kan jeg sige. Så snart jeg får en vin på min tunge, så kan jeg omtrent lige sige, om den kommer fra Sol, Fabricius eller Bil. Jeg kan godt lide min høflighed, men når jeg tænker nærmere derefter, så falder det ud som følger. Her sparer på, hvad du... Vær så elskværdig at give min tjener 8 skilling, for det er I lige varer. Med min selv, hvad jeg er, siger jeg. Hvorpå han siger, I skal ikke komme af mit hus, før I har givet min tjener 8 skilling. Men nu kan det jo hende sig, jeg har æren hos flere samme dag, og så resonerer jeg med mig selv. 8 skilling der, og 8 skilling der, og så en magt til kusken. Det går ikke an. Protesterer derfor af al magt mod den høflighed. Si doux, mon cher trésor, il est si doux d'être un peu fou. La vie est parfois trop amère. Amère? Si l'on ne croit pas aux chimères. Chimères. Når de onde væsker sætter sig mest for hjertet, bliver man melankolsk. Og når de forflytter sig, bliver man glad igen. Ej, herr doktor, det er ikke det, jeg spørger. Var det kun således beskaffet, at min fru var stundom glad, stundom bedrøvet? Ja, så kunne man tilskrive blod og væskerne den slags. Men hun er stundom så fortrolig, at hun kan fortælle selv sin uven, hvor mange gange hun har ladet sig forlyste siden sin mands død. Stundom igen så mistænksom, at hun sætter sine ord på skruer selv over for sine bedste venner. En dag er hun syg og sult. En anden er for meget mad. En dag løber hun fra mandfolk, en anden løber hun efter dem.
Nu kan folk ikke lide hende, fordi hun er for meget tavs. Nu fordi hun er for meget snaksom. Nu bliver hun vred, når man taler godt om folk. Nu bliver hun vred, når man taler dårligt om de samme. Snart holder hun på, at alting regeres af tilfælde og slumpetræf. Snart tilskriver hun himlens direktion, at hendes grød ikke er blevet sveden, eller hendes kaffe er klar og har en nymodens smag. Ja, det kommer alt sammen af væskerne. Kommer der af væskerne, så må man også kunne finde noget på apoteket at kurere mistanke og ugudelighed med. Ja, om det kan kureres med noget, som kommer fra apoteket, det må lægerne kunne sige. Jeg siger kun som filosof, at det kommer af væskerne. Og jeg siger som ingen filosof, men som en fornuftig menneske, at det ikke kommer af væskerne. Hvad? Vil du anfægte det, som alle lærte folk er enige i? Lærte folk er enige. Jeg har aldrig min livstid hørt, at lærte folk er enige, hverken i det ene eller det andet. Jeg følger Aristoteles' mening i det spørgsmål, såvel som i så mange andre. Nå, hvad er det for en mand? Ja, det var en stor filosof, som levede for hen ved 2000 år siden. Og jeg følger fornuften, som har været til fra Methusalems tider. Hvad er da din mening? Ja, hvad vil I give for den? For jeg sælger min visdom lige så dyr som en anden. I lærer det til at tage penge for alting, og mindre brug for det, end jeg er min lige. Dog, på det, at I skal se, at jeg ikke er misundelig, der vil jeg røbe de naturlige årsager, som jeg efter lange spekulationer har udgrundet. Jeg tjente en gang hos en tysk barber. Chateau de King, 67. Der er en maniak. De, jeg har hørt sige, jeg lærte folk, at en sjæl under tiden kan forflytte sin anden. Nu kan det være, at måske på samme tid, som min frue blev født. En ræv, en gås, et egern, en gammel kat, en hjort, en skildpadde, en fisk, en skade, en ulv, et lam er døde. Og deres sjæl alle sammen har indlogeret sig i fruen, hvor de endnu er og bliver, så længe hun er så vel til. Når nu gåsesjælen fører regiment, så har hun gåseforstand. Når ulvesjælen regerer, for jeg hugger onde ord for ingenting. Når fiskesjælen har magten, sidder hun og måber i selskab. Og når skadesjælen er borgmester, løber munden på hende som julene på en postvogn. Og det er skade, Torben, at du ikke har studeret. I mener måske, så havde jeg været endnu galere, end jeg er. Er det sikkert, at din frue er så vælsignet? Ja, vidste det da sikkert. Ja, man kan aldrig agte, hvad tjenere siger om deres herskab. Jeg hører ellers, de skal have fået en skøn vin i de tre rømere. Der vil jeg hen for at prøve den. Hans styre består deri, at han kan lugte en kalvesteg, hvor den er i byen. Og så løber han ind i huset, enten han er velkommen eller ej. Han besøger aldrig gode venner eller slægtninge, uden på de tider, når han ved, de har gæster. Hvis han mod forhåbning skulle gå fejl, så kan ingen holde på ham, så er det enten hans postdag, eller han har låst sig bort et andet sted, eller han er upasselig og vil hjem. Men i stedet for at gå hjem, så løber han rundt og snuser efter stegte kyllinger i en anden gade. Fra hvilket hus, der lugten kommer ham i næsen, bryder han ind uden betænkning, når han blot har talt med folkene en gang på gaden. Bliv bare væk her, søster. Det var en skøn prækken. Jamen, hvor var du slap? Jeg står sandelig ved mine ord. Du bestiller jo ikke andet end at løbe om i byen og støver efter renskvin, steg og fruentimer. Jeg må tit lide for det selskaber. Til en vis person, som ikke kunne huske mit navn, kaldte mig for nylig for støver, søster. Det var virkelig morsomt. Den ville jeg ikke have undværet for 4 skilling. Støverens søster. Du er en nar, som aldrig bliver klog. Hvor kommer du nu fra? Åh, kære søster, gide du havde været med os. Vi blev så herligt trakteret. Ja, i min mund smagte det som nul og niks. Mm. Du kunne gerne tage din søster med en gang, men jeg kan også godt tåle noget godt. Vil du have været med hos Charlotte, hva'? Der var vi. Okay.
Jeg lige så tit, jeg har haft den ære at tale med hende, har hun behandlet mig med den største høflighed. Jeg kan ikke tro, at Iversen føler en tilbøjelighed. Jo, her mellem også at sige, Torben, så er hun den dame, jeg har mest estim for. Ja, fanden heller. Havde jeg vidst, det havde min sand ikke talt så meget en galskab. Nej, jeg tænkte at gå noget videre end at have en ordinær estim for hende. Jeg vil gå så vidt, som jeg kan. Magister, vi vil ikke ligefrem kage hende. Jo, det er virkelig mit forsæt. Rigtigt til konen? Ja, hvad andet? Min herre, så tager min ord tilbage for at sikre om det. Lutter løgn alt, hvad jeg fortalte om hende. Nu er en så høflig at indbyde mig til sig på landet. Ja, han sværger på, at det skal ikke koste en skilling. Sender der på sin vogn efter mig, det er jo meget skikkeligt. Denne unge mand har konsulteret mig i et spørgsmål om den menneskelige kontinuitet. Men vil herr Iversen ikke tale med hende? Butikken er sikkert åben nu. Men hvem er der hans frue? Jeg ved et sted, hvor hun er indbudt nu til formiddag. Der kommer jeg også. Adieu. Da jeg hørte, han var forelsket, sad jeg om. Kunne jeg hele året igennem have sådan nogle dage, som jeg har haft i disse 8 dage i regn, bytte jeg ikke stand med en kurfyrste. Jeg har spist hver dag hare, agerhøns, østers. Den anden har en gammel hare liggende. Den flyr han så en bonde, som skal rejse fra Kalundborg eller Korsør til København. Ja, det er jo stor høflighed. Men når jeg har betalt fragt og told og drikkepenge, så er jeg vist på, at den hare er betalt. Nej, den eneste forskel mellem at købe en hare og få en til foræring er... Tænd mig i byen efter dette brød, var hun så skiden som en svin. Måske hendes polerede sjæl nu spiller direktør. Gå til Bloksberg med din sladder. Men hvem var den mand, du fulgtes med? Vil han tale med nogen her i huset? Det er en mand, som hedder Magister Per Iversen. Vil han tale med fruen? Han vil min tro mere end tale med hende, om han måtte råde sig selv. Han er ganske forelsket i hende, og hun er lige så benovet i ham, tror jeg nok. Hvis hun går ud i dag, er det for at tale med ham et andet sted. Hvad siger du? Men har han midler? Ja, hvad tror du? Han har alle sine lommer og tasker fulde af filosofi. Jeg skal faktisk andet end filosofi til at sætte bo. Sandt at sige, så kender han ikke uden af person. Men han ved mit navn og har udspionet alting her i huset lige til 100 katte. Så jeg tror, han kender dig også. Nå, og hvor ved du så fra, at han elsker fru Lucretia? Han har sagt mig det selv. Torben! Torben? Torben, jeg skal lave tebordet til. Og gå så ud i byen og se, om du kan skaffe mig selskab. Jeg vil drikke chokolade. Her har du en daler til noget konfekt, som du bagefter skal have hos konditoren. Her ellers den simle fruen bad mig hente. Bæren skulle hilse fra og sige, at han ikke havde nogen småpenge, så om I ikke vil lade det være til i morgen. Ah! Småsager vil jeg ikke høre noget regnskab for. Behold det hele. En drønnert. Nu har jeg tjent 1000 skoflikker før. Kan man let se af din frækhed. Tebordet. Straks. Og prøv så at være lige så længe om det, som du plejer. Så skal du få nogen over ryggen, kan du tro. Stakkels dreng, når jeg under tiden bliver bevidst om, hvor hård skæbnen kan være for sådan en stakkels tjener, så synes jeg, det er forkasteligt at tale hårdt til dem.
og langt mere at slå dem. Til de mennesker, ligesom vi. Ja. Under tiden er langt større evner skjult hos sådan en rigtig menneske. End hos en, der sidder i største ære og herlighed. Gid alle ville tænke over det. Ville mange store og fornemme folk ikke foragte de små og fattige så meget. Ja, jeg er sådan sindet, at jeg har større agtelse for en stodder og for en bonde, når jeg ser, det er et skikkeligt menneske. End for en, der sidder i største ære og herlighed. Og jeg vil gerne pladsen for den ringeste bondekone, som jeg fandt havde naturens dannelse. Kan ikke få min dødelige idé hos vores nabokone, at hun handler så ilde med sit tyne. Dog, en underlig kvinde. Man kan ikke regne humøret ud på hende, for det ene øjeblik slår hun dem, og det næste kysser hun dem igen. Hun er virkelig en af de underligste koner i byen. Hun har 16 sind på en dag. Under tiden, når jeg kommer til hende, så er hun så fremmed for mig, som hun aldrig havde set mig før. Når tiden igen, så dræber hun mig med lutter fortrolighed og visken i ørerne. Forleden aften, da jeg kom fra samme nabokone, var jeg så ond, at satte mig ned for at skrive nogle satiriske vers om den type mennesker. Den aften var hun splitter gal. Hun trakterede mig, ligesom jeg kunne have været en tjenestepige. Jeg er dog oprigtigt talt lige så god som hun. Ikke sandt, lille søster? Det mener du også. Tja, hun er en fornem borgerkone, så her er lige så. Og hun rig, så er jeg også rig. Og hun smuk, så er jeg også smuk. Og har mig fra i alle måder lige så store ambition, som hun. Kunne det diable mig forte. J'en ai bleu, mon bleu, pour bleu. Bon Dieu, nom de Dieu, merde, merde. 100 000 bon Dieu, rouge habillé en noir. Puissent-ils tous périr à l'instant, les imbéciles? Måtte jeg bede hende, min kære frue, at vise mig nogle gylden stykkesbånd? Jo, gerne. Jeg vil blot ønske, at der var nogen, som faldt i hendes smag. Hun må selv bære et led. Jeg glemmer aldrig forleden dag, hvorfor styrede hun var med sine franske viser. Jeg kunne godt lide at høre på det. Jeg er en stor hader af al affektation. Kan man ikke synge og tale på dansk lige så godt som på fransk? Jeg skulle mene jo. Hvor må den forbandede dreng blive så længe borte? Jeg tror snart, jeg river hans øjne ud. Torben! Torben! En mand proces. Jeg må ud. Vil fruen lade sig bære i det dejlige vejr? Ingen resonemanger. Gør som jeg siger. Hør I to bine heste, kom her med jeres æske. Torben, gå ind og pynt dig lidt. Du skal ud med mig. Nå, så fruen vil gerne ud. Ja, Øllegård, jeg må absolut ud. Aha, hvad skal den latter betyde? Jeg kender hele hemmeligheden, frue. Hvilken hemmelighed? Det er en vis magister Iversen. Det er ikke for ingenting, at han støver sådan omkring huset her. Mm-hmm. Jeg ved, at han er forelsket i fruen. Nå, hvem har sagt det? Det? Torben. Mm-hmm. Hør.
Øllegård? Du er næsvis. Nej, det er ikke uforskammet. Har den tjeneste pige tør tale sådan i sit herskabs nærvær? Der som du åbner din mund for at tale videre om det, så skal jeg køre dig på døren. Jeg beder om forladelse. Jeg skal aldrig tale om det mere. Under tiden er fruen stor fortrolighed til mig. Og til andre tider har hun mig mistænkt. Og jeg har vel nogensinde røbet jer. Nå nej. Det siger jeg endelig ikke. Hun må herefter beholde hendes hemmeligheder for hende selv. Jeg skal aldrig forlange at få noget at vide. Åh, Øllegård. Giv dig nu tilfreds. Jeg skal åbenbare dig den hele sag. Jeg er ikke nysgerrig, fru. Altså, den pige er forbandet vanskelig. Lad os gå ind, så skal jeg fortælle dig hele sagen. Åh, nej. Jamen, nu vil jeg have, at du skal høre det. Derfor var en vis mand engang så snedig i Jylland, at når han ville forære amtmanden et par høns, så tog han sin tjeners uniform på for selv at oppebære drikkepengene. Og så som amtmanden var en resonabel mand, befandt han sig ikke ilde ved den slags foræringer. Åh nej, man kan ødelægges her i landet, selv af folks høflighed. Til alting skal være så stort. Den ene skal være mere generøs end den anden. Og så er vi dog stoddere alle sammen. De østers, de var excellente, vi fik i går aftes. Men de var ikke tillavet efter min smag. Østers må ikke stues uden i deres egen sovs. Ellers vil jeg ikke rejse mig op for dem. Der er ingenting, der kan ærge mig mere, end at se god mad ilde tillavet. Som for eksempel den søde suppe, vi fik i forgårs på de skønne geder. Jeg kan blive gal, når jeg tænker på det. Gæderne, de var ellers så dejlige og lå så krusede på fadet, at et halvdødt menneske kunne alene leve op af at se på dem. Jeg synes, den slags er lige så galt som at komme sirup i kaffe. Bernison, Bernison, la mélancolie. Tes bras, mon amour, après les baisers, oui, après les tendresses, jusqu'au pays des soleils exaltés. Donne-moi, mon amour, une fois pour toujours, après les passions, oui. Après les caresses, la purgation de l'amour infernal. En vise er også oversat til dansk. Den klem. Så man kan sige om vores sprog, hvad man vil. Det kan dog ikke lignes med tysk eller fransk. Jeg ved ikke, hvad det er. Men den danske oversættelse forårsager sådan en vrid i min mave, at jeg må drikke brændevin ovenpå, hver gang jeg hører den. En tes bras, mon amour, après les baisers, oui. Ej, nu bliver den forbandede dreng der helt tosset. Torben! Du skal få en ulykke på din ryg. Det kan jeg ikke garantere det. Det er jo for skammet. Skal man give sådan nogle droge koster løn? Torben, din ryg skal denne gang blive så smurt, at du kan mærke det de første 8 dage. Har den hund nu ikke været bort en halv time alene med at bære tebord herinde? Nu er jeg så ophidset. Men om så hele verden gik i forbøn for ham, så skulle han ikke slippe. Nej, det var ved Gud. Et herligt indfald, jeg læste i denne bog.
Intet i hele verden er så opløftende som en vellykket replik. Bogen her er fuld af den. En gang for tid nok, så vil jeg personligt oversætte den til dansk. Og det her, nej. Fruen tager det ikke ild op, at jeg blev så længe borte. Nej, så mænd, lille Torben. Åh, jeg er ikke så pontuel. Om forladelse her er så mænd ingen af de slags, som jeg søger. Har I ingen andre? Nej, vi har ingen andre for tiden. Så beder jeg dem forladelse, at jeg har gjort fruen ulejlighed. Farvel. Nej, I hører, må min sand ikke gå så hurtigt. Øllegård, lad os få tebordet herinde. Nu må fruen befale, enten hun vil have sort te eller chokolade. Ej, det er virkelig upassende af mig, at jeg fører hende både i umage og omkostning. Åh, det vil intet sige. Min største fornøjelse er, at jeg kan have gode venner hos mig. Jeg vil da også bede hende gøre mig den ære at komme tilbage en anden gang. Jeg kan straks se på hendes ansigt, hvad der bor i hjertet. Hun må gerne trække et halvt års penge for min løn, hvis hun ikke vil blive vred på mig. Åh, de er kun stille, lille Torben. Det vil ikke sige. Men jeg var alligevel ked af de gamle dages kopper. Jeg har penge til at købe nye for. Fruen er så god, som dagen er lang. Torben? Hvor meget var det, du fik med til konfekt? 4 mark. Giv mig dem igen. Må vente til en anden gang. Også med chokoladen. Jeg tænkte mig om siden. Det er bedst ikke at øsle med penge. Når vi ikke har noget, giver ingen os noget. Vore forfædre kendte ikke til te, kaffe eller chokolade. Jeg havde et godt smørbrød om morgenen, eller øllebrød. Hvilket kostede mindre penge end te, men mættede mere. Te derimod giver appetit, og passer ikke for fattige folk. Hvor blev den simle af, du hentede? Hvor blev det løfte af, fruen gjorde mig, jeg måtte beholde den? Røvl. Du kan vel æde grovbrød? Ja. Skal jeg have en skilling tilbage? Jeg sagde jo, at bæren ikke havde nogen småpenge og bad om udsættelse til i morgen. Vi kender bagerens finter. Når man kommer dagen efter, så sværger de på deres bagersalighed, at de ikke kan huske det. Hvad sted med dig? Og skaff mig min skilling tilbage. Eller pant for den. Jeg er uforskammet, at jeg sidder her og gør mig til gode med jeres te. Ja, det manglede bare. Og det skulle være mig en fornøjelse, om I ville blive her hele dagen. Jeg venter ellers en mængde bånd hjem fra Holland en af dagen, som jeg kan tilbyde jer billigt. De er... Jeg håber at praktisere dem toldfrit ind. Her mellem os sagt. Ja, jeg vil ikke sige det til enhver, men jeg kan nok se på jeres ansigt, at I kan tige. Jeg er ganske skamfuld over jeres store høflighed, samt den store tillid, I viser mig, da jeg dog er jeg helt fremmed. Jeg sidder her som en anden bondepige overfor jer. Åh, ja. Gid jeg var sådan en bondepige.
Efter hvad jeg allerede har fornemmet, så er I en af de sødeste og mest kultiverede damer i hele min kundekreds. Jeg vender I allerede tekoppen? Tusind tak. Jeg kan såmænd ikke mere. Efter behag, sødeste. Jeg følger den franske mode. Aldrig har nødet nogen. Mine forældre derimod, de... Ach, de har ikke min stil på det punkt. Det er en straf for fremmede at spise hos dem. Til mindst 16 gange under måltid lyder det, spis, jamen, maden må jo ikke smage. Jamen, I må jo gå sulten fra bordet. Ja, den returskilling fra bageren. Han sagde, han endnu ikke havde bedraget nogen. Det er en foldig menneske. Når pigen sender ham i et ærne, så kommer han og siger masser svar. Ølegård, gå ud med ham og før jeres penge tilbage på ses i køkkenet. Jeg var før et svin. Nu er jeg blevet til en lakaj. Om en time bliver nok forvandlet til et svin igen. Torben, har du bestilt portiessen? Den står derude. Oh, det var mindre godt. Hvorfor det? Jeg har betænkt mig igen. Jeg har besluttet at gå til fods. Er det muligt, at et menneske kan så ledes? Ingen slider sladder. Sig til portørerne, at de sparer deres ulejlighed. Når jeg har besluttet en ting, så må det stå fast. Men fru, jeg kan ikke... Jeg har besluttet at gå til fods. Det er nok. Børn lille har I til en kande øl. Jeg vil hellere gå. Den frue! Fru Torben, spring hen efter de franske aviser. Vi vil se, hvad nyt der er i dem. Om det kan bekræftes, hvad der stod i forrige nummer om Sicilien. Så skal jeg læse det for jer. Kæreste fru Lucretia, jeg læser oprigtigt talt aldrig aviser. Jeg må også hjem nu straks. Jeg anbefaler mig at sige tusind tak for udvist godhed. Ja. Når I gør mig den ære at komme tilbage igen, så skal jeg åbenbare jer noget, som ligger mig på hjerte. Som jeg aldrig ville have fortalt, selv mine egne forældre. Jeg skal vise jer en satire, som jeg har komponeret op i en af vores nabokoner. Adieu. Vous vous servez. Je suis très heureuse d'avoir fait pour reconnaissance. C'était exquis. Je vous suis infiniment reconnaissant de votre amabilité. Soyez sûr que je suis enchantée d'avoir fait votre connaissance. Aimez-y parler, monsieur. Jeg ville spørge fra en vis dame, om her var smukke vifter. Så ville hun komme og se på nogen. Jo, jeg tror nok, vi har en del tilbage. Lad os gå og sidde ned så længe. Torben, tag en stol til den her. Nej, nej. Det sømmer sig ikke. Jeg er jo kun en tjener. Jeg kan nok stå. Nej, han skal sandelig sidde. Vil I ikke være så sød? Jeg beder dig om forladelse, frøken. Det manglede bare. Jeg takker, frøken. Har vi større? Han kan tage et dusin med til at vise den dame. Det er alt for meget, kære frøken. Men hun er ellers ikke langt borte. Jeg løb kun i forvejen. Frøken.
votre servant, madame. Hvad er jeres begæring? Jeg vil gerne se på nogle vifter. Ja. Jeg skal sige, min kære frøken, alle vil gerne se på mine varer. Men de værste køber noget af det. Jamen, herreste gud, man køber jo ikke katten i sækken. Jeg vil da bede om, at I omgås forsigtigt med dem. Der skal sandelig ingen komme til skade i mine hænder. Hvad skal prisen være på denne her? Laveste pris er 5 mark. Mindre kan vi ikke sælge dem for. De vi ikke er den slags folk, der praktiserer noget ind uden at få 12. Ikke så meget som et brev, knappenål er kommet, eller skal nogensinde komme ind i vores hus, som ikke er angivet. Her er de franske aviser. Jeg lagde uden styver for dem. Ja, det kan godt være. Men tag til, hvor du får din styver igen. De folk tænker, en styver, det er ikke noget. En styver kan have et fattigt menneske under tiden nede sig midt. Du skal ikke spøge med en styver. Du som ikke en styver være så stor og så lang, som du er. Jeg skulle have penge til den potte vin, I bad mig hente til vinsuppen. Jeg skal ingen vinsuppe have. Du kan varme de ærter op igen, som vi fik i går. I bliver en rig kone, I er så sparsommelig. Næse, men, min kære frøken. I må sætte tæringen efter næringen. Skulle vi have levet højt, var vi for længst gået nedenommer hjemme. Så var det måske gået i jer, som det gik i fjorden, hvis mand i nabolaget. Frøken er så god ikke at nævne navne. De er ikke alene selv øm i at tale om folk. Men ser også ugerne, der bliver talt belemrende om folk i mit hus. Jamen herreste gud, jeg taler jo kun om begætte ting. Og til med, at der er ingen, der hører os. I kan ikke vide. I kan ikke vide. Man bliver tit bedraget, når man bilder sig ind, man er alene. Bare min papegøje er til stede, sætter jeg mine ord på skruer. Til man er eksempel på, at selv sådan nogle nemme fugle straks lærer og optager ens ord og gentager dem, når man nødigst vil høre dem. Så er det nok bedst, at jeg går, for ikke at føre jer i fristelse til at fortale jer. Vil I da ingen vifter beholde? Jo, om jeg må tage nogen med hjem for at vise min søster, så. Jo, gerne. Og bare I betaler pant for dem. Når jeg er så bange, så er det vist bedst, at I beholder jeres vifter. Som I synes. Torben? Spring efter portiæsen igen. Det lader dog så ilde at gå. Thank you.
Kunne jeg da blot finde en kone, der var til sind som jeg, så skulle det nok gå godt. Vi skulle for det første ingen unødige gaver skænke hinanden. Vi skulle lade præsten i nogle få venners nærværelse vige sammen, og derpå uden videre ceremoni smukt gå til sengs. Jeg ville se den, der turde sige, at vi derfor ikke var rette ægte folk, eller på andre måder lige så gode som alle andre, der danser til sengs med makroner og marcipaner i maven. Når min kone kom i barselsseng, skulle hun ingen lade det vide, at hun kunne spare både på sit helbred og sine penge. Og skulle hverken præst eller dejen blive fede derved. Og ville jeg se den, der turde sige, om mit barn, at det ikke var lige vel døbt for det. Han, som dræber folk med sangklokkerne, skulle aldrig bede livet af nogen af mine børn. Til ingen af dem skal føres til graven i orgeltakt. Men hvor finder man sådan en kone her i staden? Undskyld, herr Sparrenborg. Hvad går I så alene? I ser så tankefulde ud. Enten vil I forlove jer, eller er I forlovet? Sandt at sige, så dur det jo ikke for mig at gå meget længere. Vil I ikke have mig? Nej. Jeg takker dig ellers for godt tilbud. Det var heller ikke mit alvor. Til jeg er fanden gal, må I nu ikke så slem for lejen. Har jeg været så slem giftesyg, så kunne jeg have været gift for længe siden. Jeg har sandt for dyden givet kuren til dem, der på alle måder var lige så god som jer. Nægter det ikke, min kære frøken. Men hvad godt kunne det have gjort, om jeg sagde andet end det, jeg mente? Det er rigtigt. Vi kan være lige gode venner for det. Ja, Gud forbyder andet. Jeg er frøken Terentia tak skyldig for hendes gode tilbud. Lige så fuldkommen, som hvis jeg havde taget imod det. Hvor kan I ellers se, at jeg går i giftetanker? Det er da også på tide for mig at tænke på det en gang. Hvor gammel er hans barnebog der nu? Ja, jeg spørger ikke for min egen skyld, for om han så tusind i gangen ville have mig, så blev det dog ikke til noget. Til jeg kan også være spotsk, det kan I nok se. Det gør mig ondt, at jeg svarede jer noget for plat. Men I tilgiver mig. Det er sandt. I spurgte om min alder. Jeg er 45 år. Gud fri mig, 45 år? Jamen, hvorfor går I stodder så længe, både I og min bror Apicius? Jeg har fået lov at gå, ligesom alle andre købstadsbørn. Det er jo kun bønder, der er så lykkelige at kunne gifte sig i deres 20. år. Mens vi andre, inden vi kommer så vidt, at vi kan forsørge en kone, har vi allerede så mange år på bagen, at vi kan være visse på at blive hanrejer, om vi tager unge koner. I er som en naturlig hans barnbog. I kan skæmme det så tørt. Det er skam sandt. Ja. Men så er det da bedst, at I aldrig gifter jer. Jo, altså... Sig mig tydeligt, hvordan den skulle være, som I ville have. Den skulle for det første ikke rette sig efter alle storbyens gademoder. Den skulle være ærbar og sparsommelig, tale lidt og gøre alting meget forsigtigt og omhyggeligt. Det ville ingenting sige, om hun knurrede lidt indimellem, eller om hun ingen penge havde. Når bare hun besad de andre dyder. Herres Barnborg, kender I galanterihandlerenken, som bor hen ved siden af Henning Henningsen? Nej, jeg gør ikke. Så må I da gøre jer kendt der, til efter den beskrivelse, I har givet, så ved jeg slet ikke nogen, der kunne være mere efter jeres sind. Hvordan er hun der? Lige på en prik, som I vil have en kone. Alene bortset fra, hun også er pæne. Det skader jo ikke, når det også følger med. Men hvordan? Hun sidder altid selv i forretningen. I kan jo lade som om, I vil købe noget. I morgen skal jeg hen et sted, hvor jeg kun får få retter. Men vel tilladet.
en skøn grillat, som jeg garanterer for er velstegt. En ret fisk med sin rette suppe. En kalkunsk hane, som er jaget en hel time i gården, før den blev dræbt. Og en vin, som jeg er vist på, kun smager af druerne. Ja, jeg vil sætte mig på en hest og ride i morgen formiddag alene for at få appetit. Nå, lille veninde. Hvordan gør det så? Man ser jeg så sjældent. Men hvad godt nyt? Hvor mange nybagte mødre har der været inviteret til hyggesnak hos? Det kunne lige passe, at man skulle gøre jer regnskab for den slags. Ingen nye partier? Jeg tror, han bilder sig ind. Jeg går for et om i byen for at høre nyheder. Nej, vi spørger mig, hvor mange alen kniblinger jeg har kniblet i denne uge. Det kan jeg sige. Skulle hun kniblet det, hun der er alt for avanceret til? Jeg er ikke bedre end jeres søster. Ah, Tarantia har ikke fulgt med i mange år. Hun er for intet at regne mod jer. Men ved I da intet nyt? Nej, så mækker jeg op. Så skal jeg fortælle jer noget nyt. Hvad er det? Drengene på gaden løber om med en spådom, som er trygt for nylig, som siger, at i verdens sidste tider skal alle unge jomfruer kun gå med kniblingsskørt. Ja. Men der står også i samme spådom, at på samme tid alle unge mænd skal være blinde. Ikke dårligt, lille Abalone. Den vil jeg give dig et kys for. Herregud, hvor hæftig han får det. Må jeg ikke have lov til at røre med lillefingeren på hendes bryst? Det gør nar. Bare med den lillefinger. Jeg tror, den mand er fra forstanden. Har jomfruen snører lige på i dag? Nej, det gør sig ikke så ringe at gå med snører lige. Det er allerede gammeldags. Må jeg føle, om hun har snører lige på? Hvad er det, siger de til jeres søster? Altså, Gud bevar os vel, hvor pæne pigerne er her i landet. Så er de franske og engelske piger anderledes. Hvis der ikke var julelejr til, så må der man få smæk til. Det er den eneste tid på året, hvor de er lidt tamme. Der kan man endelig få sig et kys. Lad os lege det i jul. Hvad skal den gøre, som ejer dette pand? Han skal holde sin mund og passe sig. Hvor kan sådan en begavet tøs dømme sig forkert? Jeg er ikke begavet, herr Picius, til jeg har hverken været i Frankrig eller England. Er I forlegen for begavet og lystige piger, som forstår sig på at leve, så vil jeg anbefale jer en dame, som skal være efter jeres sind, og som er lige så tam i faste tider som i julen. I vil måske have den godhed at vise mig vejen. I må vise jer selv vejen. Jeg har jo ingen adresse. Det er en kone, som altid sidder i sin forretning. I kan bruge nogle skillinger på noget småt galanteri, så får I både varer og snak for pengene. Men hvor bor hun? Ved siden af Henning Henningsen. Jeg har aldrig været der før i dag, men hun trakterede og forgudede mig, som vi har kendt hinanden i 100 år. Er hun også køn? Ja, vist. Hun er temmelig køn. Den dame må jeg have set en gang. Nej, det bliver nok ikke ved en gang. Til hun har alle de kvaliteter, som I leder efter, og som I siger, ikke findes hos fruen til mig her i landet. Hvor bor hun? Jeg sagde jo lige, hun bor ved siden af Henning Hennings. Ved Gud, jeg havde glemt det. Ved Gud, han er allerede ramt. Undskyld mig, frøken, der tager I fejl. Apropos, hun er smuk. Jeg vidste, at hun er meget smuk. Gør ikke nej af mig, frøken. Nu erindrer jeg en gang før har spurgt om det samme. Adieu. Lykke på rejsen. Jeg finder nok, at frøken Terentia er en fornuftig pige. Hvorfor jeg da også foretrækker herinde for de fleste fruentimmere, som jeg kender her. Men der er dog noget at sige på hendes opførsel. Så for tit jeg end har sat mig for at åbne mit hjerte for hende, så er jeg dog blevet tvivlrådet hver gang jeg tænker over hendes levemåde. Men hun har ny
nylig talt om en dame, som skal bo her i gaden, og beskrev hende på en sådan måde, så jeg brænder af begærlighed efter, og jeg... Oh, det er nok bedst, jeg går min vej. Der kommer her Apicius. Han vil enten forulempe mig med dårlig snak, eller også vil han låne penge. Hør, Esben, har du noget kendskab til det hus? Nej, aldeles ikke. Men har du aldrig set konen i huset? Hverken konen eller manden. Der er ingen mand i huset. Det er det samme i alle huse. Men hun er måske enke? Ganske forelsket i hende. Ha, den kærlighed varer vel lige så længe, som jeres andre elskere. Sig ikke det, Esben. Jeg har den ære at kende herr Apicius' hjerte. Men er den kone så behagelig og elskværdig? Skal jeg endelig ikke kunne sige det? Hvad pokker vil det sige? Er I forelsket i en, som I ikke kender? Jamen, er hun da enke eller jomfru? Det skal jeg heller ikke kunne sige det. Er hun da smuk? Så afbryd mig ikke længere med de forbandede spørgsmål. Det må jeg nok, jeg fortæller dig. Jeg er ganske forelsket. Hvorfor fanden er I ikke også forelsket kejserens datter i månen? Ja, det kan da komme ud på et. Torben, fruen kommer til fods. Det er en original af en kone. Abelone, som jeg lige talte med, har beskrevet hende for mig. Kom, lad os gå hjem. Jeg må pynte mig lidt. Nå. Hun står til i huset. Har der været nogen at spørge efter mig? Slet ingen. Men hvad er grunden til, at fruen ser så glad og fornøjet ud? Jeg er i meget godt humør. Det er da rart at høre. Jeg er aldrig gået mere fornøjet fra noget selskab. Hvorfor det? Herr Iversen viste mig sådan høflighed. Jeg vil tænke længe på ham. Jamen, frue! Og intet menneske har kraft til at modstå en person af den udstråling. Jeg troede ikke, at sådan en filosof kunne sætte noget fruen til mors hjerte i brand. Men måske fruen er blevet indtaget af hans lærdom og veltalenhed. Ej, jeg skytter ikke meget om hans lærdom. Nej, så det er ikke med den slags kugler, at man skyder stormhul på kvindens hjerte. Hej, det er i hvert fald rigtigt. At vi havde ikke været sammen i mere end en time. Og i den korte tid, der... Hvad gjorde han i den korte tid? Han... Tog mig til side i en krog. Hva? Han kyssede mine hænder. Videre. Han faldt på knæ. Videre. Han udøste et dybe suk. Videre, videre! Videre, videre? Hvad fanden videre vil du have? Er det ikke alt, hvad en ærlig mand kan gøre i offentlig selskab? Det er ikke uden alt for meget. Og Ølegård, du er alt for pæn. Du vil måske have, at jeg skal gøre ligesom den heltinde, hvis navn jeg bærer. Nå. Og hvad gjorde hun så? Når hun blev beængstet af en forlibt person, så stak hun sig selv ihjel med en dolk. Sikke tossebæst. Ej, man finder nu om stunder ikke flere sådan nogle lukretier, siden verden er blevet mere kultiveret. Nej. Nemlig ikke. Jeg synes, det var nok så heroisk at stikke den ihjel. Den nægtede brav fru til mig sin favør, når hun trængte. Ja, det var ikke så tåbeligt sagt. Undskyld, jeg forstyrrer, kære frue. Jeg skulle købslå noget med hende. Jeg ved ikke rigtig, hvad det skal være. Jamen, det gør ikke noget. I er derfor lige velkommen. Vil I ikke en kop kaffe med? Ja, jeg skal gerne have min kaffe ved disse tider. Jeg skulle tro, at den slags drik var skadelig for fruen. Ja, såvel som for alle andre, der er naturen er travrige. Bare jeg drikker en kop, så får jeg sådan trykken for hjertet, så jeg synes ligesom, at jeg har gjort en ulykke.
Og det er noget, I biler jer ind. Og Torben, kom med en kop kaffe til den her. Jo, jeg sidder netop og læser en interessant passage om indbilninger i denne bog. Og det er måske de 12 åndelige betænkninger. Nej, det er en satirisk roman. Bevar os vel. Læser I den slags bøger? Ja, ja, jeg synes kun om lystige skrifter. Jeg har faktisk selv begået nogle satiriske vers, som jeg skal vise jer, hvis jeg kan finde dem. Hvor kan det være, I sidder her i butikken i dag? Hvad? Samme årsag som i går. Jeres søster plejer jo ellers at sidde her. Hende er den ret stilfærdige. Ja, I må da have set hende i skolen. Der er hun nok stille. Når hun er hjemme, så springer hun der både over borde og bænke. Nej, jeg mener jo hendes voksne søster. Anne? Ja, jeg har ingen ældre. Om forladelse, men jeg må lige tælle efter, hvor meget jeg tabte i Lombre i går. Kom ind med plet. Om forladelse. Jeg troede at finde en Lucretia her. Jeg formider dig også, Lucretia. Der svarer hun ilde til sit navn. Til hun træder aldeles ikke i den Lucretias fodspor, hvis navn hun bærer. Det behøves heller ikke her. Den samme Lucretia var en tåbelig gås. Ah, det er nu om stunder ikke mere på mode at myrde sig selv for at forsvare sin kyskhed. Ikke mere på mode at myrde sig selv for at forsvare. Nu skal de høre. Så vi... Farvel. Og jeg skælder mig huden fuld i mit eget hus. At man altid skal holde sine døre åbne. Og underkaste sig alt slags folks grovhed. Jeg ville ønske, jeg var indesluttet i et kloster. Jeg finder kun liden fornøjelse i verden. Så snart er man i godt humør. Her. Før der kommer et eller andet ondt menneske og bringer en ud af det igen. Charmerende frue, det er en dobbelt fordel at handle med jer. Hvorfor det? Både får man de bedste varer, så har man samtidig den ære at tale med den nydeligste enke i byen. Jeg er aldeles ikke af de snaksomme her. Vil heller ikke tåle den form for spøj.
Gud bevare, søste frue. Hvem har sådan bragt hende ud af hendes dejlige humør? Min kære mand, jeg er altid lige, som I ser mig nu. Den, der tror det, han har et stenhjerte. Men hvad er det for en bog, fruen studerer? Forføreren fra Sevilla. Ja, ja. Læser mænd. Det er ikke en bog for mig. Jeg sidder og læser lidt i Jammersmindet. I Jammersmindet? Ej, man bliver så melankolsk af den slags bøger. Hvad skal man have? Jeg bliver snarere i meget godt humør af den slags bøger. Ja, på en vis måde har jeg ret. Når sindet er besværet, kan man ufejlbarligt finde trøst i den slags bøger. Ak ja. Man må dog holde måde med den slags læsning. Siger, man bliver vistelig noget melankolsk af den slags bøger. Hvad bruger så den her til? Jeg ser, det er en satirisk roman. Det er da synd, fru. Det er en bog fuld af lystige indfald og relevante hip. Og... Jeg har da ikke fundet så meget som et sundt ord i den. Ja, det er jo ligesom, man tager det mod andre mere solide bøger. Kan den ikke kaldes god? Jamen, der må I da, min kære mand, ikke have læst den med eftertænksomhed. Siger, når man ser den med det rette øje, så finder man dog en mængde masse godt i den. Altså, det er selvsagt, I roser og fordømmer jeres egen mening, alene fordi den kommer fra en andens mund. Der som fruens charme ikke var mig bekendt, kunne man måske tro, hun var noget bizarre. Men fruen er måske ikke rigtig rask i dag. Nej. Det er fredag eftermiddag, plejer jeg gerne at have hovedpine. Ja, I spøger med det. Men det er skam sandt. Mange gange kan jeg have haft det nogenlunde, men så snart jeg er kommet på, at det var fredag, har jeg straks fået det så elendigt, ligesom mit hoved var skilt af. Tag nu masken her, kære fru Lucretia. Og vær lige så sød mod mig, som jeg er mod alle andre mennesker. Apropos, må jeg ikke invitere jer i teateret i aften? Jeg tror, min sande mand går nær af mig. I hvert fald ikke så meget, som hun og mig. Nej, lad os nu tale alvor. Jeg skal give jer et par sjove viser, som jeg lige har hørt på teateret. I vil finde fornøjelse både i ordene og i melodien. Den første går således. Af dødens bord, der findes ingen glæde. Der er det slut med kvinder, vin og æde. Til gengæld slipper man for besværet med at gå og huske på at trække vejret. Ja, nu er den ude til, der ikke lavet flere vers. Åh, det glæder mig usigeligt. Den næste går således. Hun gik så ensom på alfavej og tænkte kun på da-dej, da-dej. Så kom en unge svend og lige og leg og lige og nej på alfavej. Gå jeres vej, næsvise person. Jamen kæreste. Jamen kæreste. Er det indholdet eller formen, som mishærer jeg i versene? Ingen af delene. De har ikke hørt efter. Så længe plæmer nu ikke længere. Vil de så komme ud? Jamen, jeg har aldrig kendt Torben, Øllegård. Jamen, det er dog de mener. Vil de komme ud af opgående? Ud af mit hus? Jeg har aldrig kendt noget lignende. Ud med dem. Nej, de er ikke kommet afsted endnu. Men de er kommet afsted og meget langt ned ad gaden. Så er det godt. Frue, betænk dog, hvad I gør. I underkaster jer alle menneskers had ved jeres opførsel. Arh, jeg regner ikke hans had. Han er ikke den første, I har givet den medfart. Fruen må beflitte sig på at føre et andet levned, for ikke at bevæbne den hele by imod sig. Ja,
Jeg bekender, lille Ølegård, at jeg er gået noget for vidt i denne sag. Når først gallen begynder at løbe over, så... Frue! I må holde jeres affekter i tømme, eller opgive forretningslivet. Se en gang til jeres nabo. Ja, hun hilser på alle, der går forbi hendes butik. Hun krummer og bøjer sig selv for en lakaj, og tildrager sig derved stor profit. Ja, forlad mig, frue, jeg er så dristigt, siger min mening. Kend på mig, Ølegård. Så længe du gider, er fortjent det. Jeg råder fruen til at tage sig i akt. Til han ser ud til at være sådan en, der virkelig vil hævne sig. Fandens. Ja, jeg vil lukke mig inden nogle dage. Mellemtiden så... Find lejlighed til at stille ham tilfreds. Ja. Hvad er dette menneske her? Jeg har et brev fra magister Per Iversen til fruen. Åh, og nu kommer jeg mig igen. Ja. Jeg er allerede død og begravet. Min kære herre, jeg har aldrig modtaget et mere behageligt brev. Overbring magisteren min ydmygeste tak, og sig til ham, at der er intet menneske på hele jorden, som jeg elsker og agter så meget som ham. Og Ølegård, han lover at fornøje mig i aften med musik foran min dør. Og sig til jeres herre, at jeg elsker ham så inderligt. Jeg skal ikke forsømme at sige ham det. Fruen sig ikke overkomme sådan en forelsket erklæring. Åh, næsvis. Æh, den pige knurrer lige meget hvad. Snart siger hun, jeg er alt for høflig og snart alt for stolt. Jeg har aldrig nogensinde kendt sådan en vælsinde pige. Det manglede jo ikke andet, end at fruen havde erklæret. Sig til herr magisteren, at jeg er rede til at akkordere ham den yderste villighed. Du er en forbandet knurre på det, Ølegård. Er fruen ikke her over sit eget legeme? Læste selv brevet, Ølegård. Og døm så, om jeg ikke har ret. Kan noget menneske være behagelig at være i selskab med en fru Lucretia? Jamen alt det, som var på hende, levede. Jamen det er ikke bare hendes kønne ansigt, jeg er forelsket i. Men hendes optræden, frimodighed, familiaritet, yndighed, søde miner og belevenhed, hvormed hun har betaget mit sind. Så jeg ved ikke, om jeg står på hovedet eller på fødderne. Nu i aften, ved I. Det er begyndelsen til en roman. Hvad? Ølegård med skam og melde ret. Så du laster et brev, som du aldrig har læst? Ja, Ølegårds ansigt er mit værglas, som jeg dømmer efter. De krøller, hun slog på næsen, viser, at brevet ikke dur for en pip tobak. Han har simpelthen skrevet en side af efter en fransk kærlighedsroman. Jo mere jeg læser, jo mere stikker pedanten frem. Giv mig brevet. Du har min sanden ret, Ølegård. Det begynder ligesom en skolemesterstil. Fy for en ulykke. Det må være en hovedpedant. En fuldkommen dødbider. Det tør jeg sige ham lige op i næsen. Nå, fru, hold måde. Det er de lærtes skrivemåde. Føj, føj, føj. Jeg tåler ikke, du tager hans parti, Ølegård. Jamen, jeg tager ikke hans parti. Jeg finder ingen smag i brevet. Jeg siger bare, at fruen går alt for vidt. Sniksnak. Den pige er forbandet ved elsindet. Aldrig er jeg blevet sådan narret, Christoffer. Jamen, hvordan da? Frøken Terentia, her er Pis jo søster. Ej, der er så uforskammet, at da vi talte om giftermål sammen, begyndte hun selv at fri og spørge, om jeg ville have hende. Det var en forbandet fristelse for en mandsperson. Svarer man nej, så har man deres fjendskab, som aldrig dør ud. Svarer man ja, så er man fast. Ah, du kender mig. Jeg svarede rent ud nej.
men bad om, at hun ikke ville tage mig det ilde op. Men hvad sagde hun? Jeg kunne jo nok mærke, at hendes minespiller, hun blev noget vred. Og siden har hun spillet mig et forbandet pus. Hun anbefalede mig en dame, som hun foregav at have alle de kvaliteter, jeg leder efter. Jeg takkede hende og begav mig straks hen til nævnte Lucretia. Hedder hun Lucretia? Ja. Men jeg fandt hende skuespillerisk, sværmerisk, bagtalerisk, næsvis. Kort sagt, originalen var stik mod det portræt, som hun gjorde mig. Det havde jeg aldrig tiltroet, frøken Terentia. Jeg må også tilstå og bekende for hele verden, at jeg selv i mine bedste klæder er en af de største tosser her i staden. Men hun skal ikke have gjort det forgæves, den gode Terentia. Hvor vil herren hen? Jeg vil hen og få fat i hendes bror for at sige ham nogle små sandheder. Betænk jer vel, hvad I gør her. Tid for at gøre med en hissig person, som mindste ord sætter i fyr og flamme. Nå ja, så meget desto bedre. Sådan går det i verden. Sådan går det. Qui nescit simulare, nescit renare. Min herre er for åbenhjertig. Han siger sin mening for rent ud. Den moderne verden forstår sig ikke på den slags. Nu hedder det mundus vult decipi. Ja, det er, at man må ikke altid sige lige sin mening. Jeg tør slet ikke at tænke på, at det ene fugle til mig ikke roser det andet. Typisk for os mandfolk, eftersom vi altid er så godtroende. Havde herr Sparenborg studeret som jeg, så havde han også taget de regler i agt. Ja, jeg ville ikke miste for 4 riksdaler, det er lidt latin, jeg kan. Det er... Slet ingen her. Så må du være et ekko eller et spøgelse. Jeg var glad, hvis jeg var et spøgelse, og mit leme en halv times tid var på Bloksbjerg. Er du der, Christoffer? Jeg havde ikke den ære at kende dig i begyndelsen. Æren er min her, men det er ikke mig. Er det ikke dig? Hvad fanden er det for noget snak? Gid jeg for skam om det her. Det må da være din ånd. Du må endelig have ond samvittighed, når du er så bange for mig. Jeg er bestemt ikke bange for jer, men jeg tog jer for et spøgelse. Spøgelse? Og der er du bevis for, at jeg ikke er noget spøgelse. Hvorfor slår I ham? Hvad ondt har han gjort jer? Det er kun for at vise, at jeg ikke er en ånd. Min herre skal nok hævne dette. Hør, Christoffer. Ja. Jeg har en lille kommission at give dig. Vær så god og leverer din herre disse ørefiner og bed ham transportere dem på sin søster Abelone. De ørefiner skal garanteret komme jer dyrt afsted. Så du giver mig knubbet ordslynge. Se, der har du et par ekstra ørefiner til dig selv. Nej, hør nu. Hjælp! Hjælp! Så! Hjælp! Hjælp! Musikken kan begynde, før man opdager os. Herren har kun at befale, når vi skal begynde. Jamen, spil ikke for højt. Jeg vil, at hun skal høre ordene, da de er min egen komposition. Ja, det skal efterlives. Men det er jo noget koldt i aften. Mm. Ja, ja. Bekymrer jeg ikke om det. I bliver sikkert putt indenfor i den varme stue. Åh, I kender ikke den dame. Hun er generøs. Rinsk vinen vil flyde som vand for jer. Som bien sværmer omkring blomsterhegnet, så sværmer mine tanker omkring dig. Som massen danden knytter sig til hovedtegn, så knytter jeg forhåbninger til dig.
Åh, kvinde, vær min længsels kombatant, Lucretia, kom bliv Iversens hjertes assentant. Hvad fanden er det? Gå jeres vej i dagdrig jord. Hvor våger I at lave sådan en larm for en enkestør? Jamen, det er mig, frue Iversen. Og det er mig, Lucretia. Jamen, jeg har komponeret dette stykke for at divertere jer. Og jeg har hældt vand på for at temperere klimaet hjernen på jer. I kender mig da ikke mere, frue. Det kender jeg kun alt for godt, herre pedant. Det her er jeres nøjagtige brev, som I sendte mig. Er det muligt, at... Har I lyst til at blive døbt en gang til, så kan I bare vente et øjeblik. I skal komme til at betale for dette her. Folk af min profession fordøjer ikke en sådan hån. Gå hjem og tag fat på jeres Seneca. Læs hans kapitel om vrede, så vi straks befinder jer meget bedre. Det lugter oprigtigt tal ikke det fjerneste af rindskvin. Så meget desto bedre for al vin pletter. Vi får en ulykke. Det lugter hverken af vin eller vand. Her er intet mere at bestille, mine herrer. Det gør mig ondt, at jeg har umaget dem forgæves. Derfor ikke, herre. Giv os vores penge, så skal vi straks gå. Hvad? Jamen, I har jo ikke spillet mere end et halvt stykke. Det er ikke vores skyld. Jamen, det er da heller ikke min skyld. Vi er akkorderet om 6 rigsdaler. Betal os dem, og så skal vi ikke regne, at vores klæder er ødelagt. Jeg skal betale jer 6 djævle. Ingen snak. Jeg går fanden i vold. Gå I selv den vej. Sig mig, hvor meget er det egentlig for larmer? 6 rigsdaler. Se her, her har du 2, fordi du er den fornemmeste, og I kan fornøje jer med hver en. Vores formand lader sig ikke nøje med snak. Jeg vil bestille noget. Vi skal nok få vores penge. Vi går ikke græssat for ingenting. Ah, I fik jo skønt kildevand. Ja, ja, herre. Jeg er ingen profet, men jeg kan dog spå, hvad deraf vil følge. Minder du, jeg er bange for nogen af dem? Jeg vil kunne hans barn på, nemlig Stok, om han så møder mig med blottet kåre. De stille folk er ikke at spøge med, når de først bliver vrede. Men hvad vil den dreng? Vil du tale med nogen? Jeg har et brev til jer fra en mand, som stak mig der på gaden. Er du en ærlig mand, møder du mig i aften klokken 8, der hvor brikkerne er stillet op. Hvis du ikke møder, holder jeg dig for en kujon. Adieu. Sparen på. Hvordan hører du det? Jeg skal give jer et godt råd, hvorledes I skal komme ærefuldt ud af den sag. Minister. I skal ganske stiltigende møde alene ved skakbrikkerne, og der slås som en ærlig mand. Enten bliver I selv stukket ihjel og dør som en brav mand, eller I stikker jeres kontrapart ihjel og bliver hængt derfor med berømmelse. Så hvordan det indfalder ud, kommer I dog fra det med ære. Eften, du trøster helvedes godt. Ja, det er der ikke andet at gøre. I skulle have tænkt lidt før over, hvad I gjorde. Minder du, jeg er bange? Ja. Det siger jeg ikke. Min bror, hvad bestiller du her? Hør, min hjertesøster. Har jeg gjort dig noget imod, så beder jeg om forladelse. Du gudste, hvad er det? Har min blod siger mig, din ånd siger mig for guds skyld. Hvorfor tager du afsked med mig? Jeg siger intet. Jeg beder kun, altså frem du forholder mig for din bror, at hverken du eller nogen anden kommer ved spillepladsen her i aften klokken 8. Esben, er det godt nok? Kan du nu se, hjertet sidder på rette sted, jeg kan tige? Esben, jeg formaner dig ved alt, som helligt er, at du åbenbarer mig den hele historie. Hør, frøken.
Tror I ikke, jeg kan tige lige så vel som min herre? Jeg siger kun alene så meget, at min herre skal slås i aften klokken 8 på spillepladsen. Ja. Med hvem? Det siger jeg heller ikke. Min første bogstav var Sparenborg. Elendige klovne, det er regulært til at nå røbe sin herre, hva'? Hør en gang, herre Apicius. Har I sagt A, må I også sige B. Jeg fik over 365 ørefiner af den slyngel. Gid, jeg havde fat i ham alene. Nu først bliver jeg modig, og blodet begynder at koge i mig. Du skulle have slået fra dig den gang. Ak, I kender jo min natur. Jeg kan ikke blive vred, før man længe har irriteret mig. Når jeg levede 40-20 år, og jeg er dog aldrig blevet så skammelig narret. Jeg vidste på, at den historie er ud over hele byen i morgen. Når I kommer i duel, vil jeg gå bagom og rende ham min kåre ind i ryggen, så vinder vi sikkert. Nej, det duer ikke. Vi skal kæmpe og fægte rent og ærligt. Hvad er det for en ærlighed? Når I vil gøre en ulykke, er det da lige meget på, hvad måde det sker. Når en tyv sætter sig for at stjæle en ko, bekymrer han sig aldrig om måden, men alene om, hvorledes han sikkert skal stjæle den. Når en ulv først sætter samvittighed og kristendom til side og beslutter at dræbe et får. Dog, det er sandt. En ulv har endelig ingen kristendom. Jeg vil bare sige, at når en ulv vil dræbe et får og tog op til overvejelse, om den skulle overfalde det bagfra, ja, så ville de andre ulve anse ham for en pedant. Forstår sig, hvis ulve kunne resonere. Det er virkelig noget underligt noget hos visse mennesker, som ikke kan begribe, at de søger at udføre et ugudeligt forsæt på en kristelig måde. Når jeg er gudfrygtig, så er jeg gudfrygtig. Og når jeg er ugudelig, så er jeg ugudelig, så alle kan tage og føle på det. Jeg har tit tænkt på disse officerer, at når de vil slås, så gør de deres bøn først. Hvad må vor herre ikke tænke, når sådanne bønner kommer for ham? Ja, eftersom jeg har i sinde at dræbe min næste, eller styrte mig selv i ulykke for ingenting, så beder jeg om din bistand til det. Hold dog op med den moralisering. Jeg skal forsvære at tage nogen latinske drenge i min tjeneste. De er jo som de er tørste. Ja, ser I ikke, hvem der står der? Jo, det er den mand, jeg leder efter. Her kan vi afgøre det straks. Tak, lang kanalje. Hvis du er en ærlig mand. Så da. Mor! Mor! Oh, kom du af, når Christoph
Hvis I ikke flytter jer, så skal jeg ikke. Jamen, kæreste bror, dog siger Stoffe Grund her til denne redelige. Synes du ikke, jeg har grund nok? Først så tager hans søster mig så grueligt ved næsen, og siden bryler han min tæer. Hans søster har taget mig ved næsen. Har du ham? Jo, det har du ham. Det var Abelon, der viste mig ind, at han var Abelon, som viste mig hen. Hvad bestod den tagen ved næsen i? Hun sender mig hen til en dame. Han synes, altså, finder mig en dame til hun. Den var sød, levende, resolut, belevende og i alting efter mit sind. Da jeg kommer derhen, men derhen, så finder jeg fandt hende. Fandt jeg hende knarvogn? Ej, mistænksom, gnieagtig. Øssel og gal. Hendes navn? Det var en galanterikræmmer, enke. Lucretia. Ja, også Lucretia. Mm. Hvor bor den dame? Hende ved siden af Henning Henningsen. Og jeres. Også ved siden af Henning. Henningsen? Det er da et besynligt tilfælde, hvorfor jeg kender ved Henning Henningsen lige fra ungdom, der blev fanget på galtangen. Henningsen. Den kone kan gøre folk tosse 10 gange i døgnet. Nu skal jeg ud midt om aftenen til hendes gamle arme. Det er to forskellige søstre i det samme hus, og det har givet anledning til alt den ballade. Ja, mine herrer, slå i den stakkelstrække sådan. Så pas. Mine damer og herrer, det er som de kendte mine grunde, jeg er lige sengen med. Jamen, jeg har aldrig set jer før. Hør, kammerat. Hør! Kammerat. Hvor mange søstre bor der i jeres hus? Der er kun 16, som alle er giftefærdige. Men jeg synes aldrig, jeg har set mere end en i butikken. De er der gemenlig alle 16. Men hvem af dem hedder Lucretia? Sådan hedder de alle 16. Jeg ved ikke. Drømmer jeg, eller er jeg vågen? Eller er jeg vågen? Har du ikke set mig før? Hvem var det, der jeg talte med i morges? Var det en dag? Det var et bybud, men jeg lader kaj. Tjener du ikke hos den elskværdige Lucretia? Kun sommetider. Det er den uræsonableste kvinde, jeg har kendt. Sommetider. Svar mig, din slyngel. Tjener du ikke hos hende? Kun sommetider. Er du ikke drengen der i huset? Jo, jeg er god herre. Ja, men så tjener du jo vist varen hos hende. Kun sommetider. Den dreng er enten ondskabsfuld eller også en tosse. Så du ikke, hvordan jeg blev behandlet inden for jeres vinduer? Jeg gjorde, men hvad kan jeg gøre ved det? Ja, det er jo også sandt. Jeg burde hævne mig på hende selv. Og det skal også ske, før end jeg går i sengen. Hvem vil herren hævne sig på? Sig mig, hvem af søstrene er det, der er så stille? Det er den ældste. Det er meget naturligt. Men hvem er så den lystige? Det er den ældste. Har I studeret? Jeg vil hævne mig på den gode fru Lucretia, som bor der. Den Lucretia, som slog vand på magisteren, bor der ikke mere. Hvor bor hun da? Jeg ved det faktisk ikke. Jamen, var det ikke dette hus? Jo, det var det. Jamen, var det ikke fru Lucretia, som slog vand over mig? Jamen, ikke den Lucretia, som bor der nu. Hvad vil den forblommede snak sige? Har I studeret? Nej, jeg har ikke! Nå, så må der omsætte mine ord til borgerlig stil. Der bor kun én kone i vores butik, men hun er lidt vælsindet, så... Jamen, din fru, der flyttede! Nej, hun bor der endnu. Gid, du må få en ulykke, vil du gøre krig med os ovenligt! Hvad kan du slå mig, kan magister? At fru Lucretia slog vand på jer, det har jeg selv at takke for. Hvordan det? Jeg beskrev jer i morges min frues humør. Men I vil ikke tro mig. Min frue har adskillige sjæle i maven eller hjertet.
Nogle af disse sjæle er onde, og nogle er gode. Ja, en af de gode sjæle inviterede til at komme, og en af de onde slog vand på jer. Det er derfor ikke fruens skyld, men magisterens egen, han ikke kom i halv kvarter før, inden den gode sjæl gik i byen, og den onde kom hjem. Ja, eller han ikke ventede halv kvarter længere. Hun har lige siden dengang været så mild som en Guds engel. Begriber I det nu? Ja, jeg begriber aldeles intet. Jo, men jeg fatter det meget vel, mine herrer. Drengen tjener hos en dame, der er vægelsindet, og som ved sin foranderlige humør har givet anledning til stor vildfarelse blandt os, der står her, og fører to enige familier i harnisk mod hinanden. Så vores største bekymring nu er, hvorledes vi skal rette de fejl, vi af vildfarelse har begået. Den dame er jo i stand til at opvække en indbyrdes borgerlig krig i staden. Ja, nu forgår min vrede. Se her, kammerat. Her har du 2 mark for de hug, jeg gav dig. Men det er bedst, mine herrer, at vi tier på begge sider med denne historie. Ellers får vi den bare at se på teatret. Hvad er hun med tanden? Kan du ikke komme ind? Hvem er det, du står og sladrer med? Se mig, frue. Var det ikke hende, der bestilte musik i dag? Jo, det var dengang, men... Sig mig, er det ikke hende, der dræbte mig med høflighed i formiddag? Jo, det var dengang, men... Sig mig, er det ikke hende, der dræbte mig med uhøflighed? Det var dengang... Sig mig, var det ikke hende, der var så koket? Sig mig, er det ikke hende, der var så kysk? Sig mig, frue, var det ikke hende, der slog vand over mig? Frue, er det hende, som er så klog? Frue, er det hende, som er så gal? Gode folk, hvorfor behandler I mig med sådan en hån? Tør I virkelig beklage jer? Har I ikke selv... Kæreste herr Iversen. Vi kom netop på et tidspunkt, hvor de havde gjort mig fortræd. Og når... Gallen først løber over, hvad der kun sker meget sjældent, så ved jeg ikke selv, hvad jeg gør. Og har dog medlidenhed med mig, og døm mig ikke for denne overilede handling. Jamen, I ved, at jeg har alt for stor agtelse for jeres person, til at jeg forsætligt skulle bære mig således ad over for jer. Forlad hende denne forseelse, herr magister. Jeres tårer frue slukker min vrede. Dersom dette fortrydelse kommer fra hjertet, er jeg allerede overvundet. I ved, herr Iversen, at jeg ikke alene agter, men endda elsker jer. Kærligheden begynder at leve op igen. Lad os da forny det gamle venskab. Men hvad oprejsning skal vi give de smukke jomfruer for den tort, vi af vildfarelse har gjort dem? Ja, jo, hvad er det? Ja, men der var jo også den der historie. Hør godt, folk. Lad mig og Esben råde. Christoffer. I ved jo, at det her er en komedie, der er blevet spillet. Og at alle komedier bør ende med... Det er ikke nødvendigt, vi skal godt som. Vi finder for godt, at freden sluttes på den måde, at herr Sparrenborg gifter sig med frøken Terentia, og herr Apicius med frøken Abelone. Er I tilfredse med det på begge sider? Jeg for min del anså det for en stor lykke, om jeg ikke kunne overtale frøken Terentia. Ja, jeg er i lige så høj grad tilfreds med dit forslag, Christoffer.
Du gør brudvielsen noget for hastig, Christoffer. Det synes jeg nu også. Herre damer, kommer du ikke af fred? I ved jo, at jeg er en hurtig mand. I er alle lige stand og midler. I har desuden ophidset to personer til uenighed. I har om en uskyldigt ophidset to personer til uenighed, som ikke kan bilægges bedre end ved giftermål og svogerskab. Kom nu! Giv hinanden hænderne. Jeg vil skam ikke have en skilling for det. Selvom der er mange folk her i byen, som ikke lever af andet end den slags. Jo, det er der det. Jeg har aldrig hørt det. Det er sådan... Christoffer, hvem er det, du kender? Ja, jeg skal skam heller ikke have noget for. Du har ret, Esben. Så du har ikke sagt et ord, men stået som en dosmer. I står så pæne alle sammen. Ja. Courage! Giv hinanden hånden. Se, jeg skal hjælpe jer. Det er vi da nok. Her er også min hånd, min engel. Kom. Lad mig også kysse dig. Nej. Det er noget... Jap. Pluma levia mulia. kvinde lettere end fjer. Jeg forstår ikke jeres latin. Eller græsk. Det skal I nok lære, når I kommer i brudeseng. Med hvem? Med mig. Vil I ikke holde jeres løfte, Brune Christian? Vil I holde jeres løfte? Nej. Der er tre grunde, som holder mig tilbage. For det første har jeg betænkt mig. Og for det andet... Nu kan det være nok. Hendes tjener nåede i frue. Hans tjener inde nåede i herre. Så jeg kom hjem og få sat et par kapitler til livs af min Seneca. Apropos Seneca. Tal ikke om det. Vi er den samme knibe begge to, selvom vores bejler er helt modsat humør. Så jeg ved ikke, hvem af os, der er mest at beklage. En hver mand, der er indrettet ligesom hendes bror, herr Sparenborg, kan give et fruentimer nok at bryde sit hoved med. Det ser ud som om, han elsker mig. Men jeg kan forsikre jer, at i al den tid, han har søgt mit selskab, har han aldrig nogensinde erklæret sit hjertelag uden på en meget forblommet måde. Mit sind, min opførsel og levemåde synes at behage ham, men... Hvad hendes bror Apicius angår, kan jeg ikke sige, at hans tale er forblommet.
De allerprægtigste af kærlighedserklæringer koster ham intet. Men jeg ved ikke, om jeg kan fæste mindste tiltro til det. Så ubestandig er han. Jeg begynder allerede at blive ked af hans væsen. Og ønsker mit hjerte, at han kunne træffe en brud, der var lige så gal som han selv. Det kan du ret i, Abelone. Jeg vil følge dit eksempel. Ja. Jeg tilstår vel, at det er noget vanskeligt. Helt at forlade den, som man engang har gjort sig tanker om.